så er den første uge med bodyscan gået. Jeg vil sige, at det har været lidt med blandede følelser. Jeg synes, det har været en rigtig stor udfordring at give sig hen til det her, så bare være i nuet. Jeg har været igennem øvelsen 4 gange, og den første gang, der kunne jeg slet ikke slappe af og lade alle de her pop-up-tanker passere. Så synes jeg lagde dårligt, eller så kløede det alle steder, og så hende, der snakkede, så synes jeg, hun havde en træls stemme, og så kom jeg til at tænke på alt det, jeg skulle nå i løbet af dagen. Der var bare tusindvis af tanker, som jeg slet ikke kunne abstrahere fra. Og så første gang, så havde jeg lidt svært ved at finde ud af, hvornår øvelsen egentlig var færdig. For det sidste, så siger hun, at så skal man mærke hele sin krop, og så holder hun en meget lang pause. Og det ender faktisk med, at jeg går hen og kigger på computeren, for at se, om øvelsen den er færdig. Fordi der bare går så lang tid, inden hun siger noget igen. Og øvelsen var så ikke færdig, så man kan sige, det var jo et forstyrrelsesmoment. Der fik jeg ikke lige det sidste med. Så havde jeg også svært ved at trække vejret ned, de her forskellige kropsdele, som hun siger, man skal. Og især der, når hun siger, at man skal mærke hele sit hoved, og man skal trække vejret helt ned i hovedet, så tænkte jeg bare, ja, men hvordan er det lige at gøre det? Altså, jeg vil sige, anden og tredje gang, det var lidt bedre. Det var stadigvæk udfordrende, men det gik dog bedre. Jeg begyndte at give mig lidt mere hen til øvelsen, og nyde det lidt mere. Men jeg vil sige, at der skulle stadigvæk ikke meget til sådan at forstyrre mig, og så lede mig på afveje. Det var faktisk først 4. dag, hvor jeg synes, det sådan var rigtig godt. Der havde jeg ikke lige fået lavet øvelsen i løbet af dagen, så det måtte jeg gøre om aftenen. Og jeg havde bestemt, at jeg ville ligge på sofaen, for det havde jeg gjort alle de andre dage. Men Steffen sad og så fjernsyn. Så tænkte jeg, så tager jeg bare nogle høretelefoner på, så går det. Og det er jeg faktisk glad for, at jeg gjorde. For det der med at have de her høretelefoner på, det gør bare, at man får lyden lidt mere ind. Altså det bliver en helt anden oplevelse. Det bliver sådan meget mere intens og koncentreret, og man føler sig lidt mere til stede. Og der kunne jeg virkelig mærke, at roen den sank så over mig, og jeg slappede helt af. Så det endte faktisk ud i en rigtig god oplevelse. Jeg vil sige, at jeg er stadigvæk ikke helt skarp til det, men det bliver bedre, kan jeg mærke. Så jeg er rigtig spændt på, hvordan næste uge det skal gå. Det var den første uge med bodyscan.